Okay, du er klar? Okay, jeg er klar. Det er nu. Åh, den var god! Den var lige på! Cozy couple! Få den nu overstået, så! Hat, Kasper. Det skal jeg ramme over lidt. Nej, det skal ikke. Ja, ja, ja. Det er nice, at vi har den børn ikke, efter vi har været her. Du skal lige få været virkelig skadet på mig først. Okay, det er det, det handler om. Au. Jamen, jeg skal høre på det. Er det ikke rart? Det er slet ikke rart. Altså, det gør ikke sådan rigtig ondt, men det er jo slet ikke rart. Det giver lige sådan en... Fordi man er bange for, at det gør rigtig ondt. Ja, men... Er klar? Nej. Du har lige gjort det på brystet på mig, du er det? Ja, what? Jeg er dansk væk. En mere. Det er fordi, jeg er falsk. Det har ikke været på video, så det er ikke rigtigt. Det er en dårlig leg, det her allerede. Oh! Hvorfor gør du det? Det smutter. Det her, det gør mere ondt, gør det ikke? Jo, det er fucking ubehageligt. Det gør ondt. Så gør det ikke, altså. Jeg går om i vejen om lidt. 5 minutter, Kasper, sad jeg. 5 minutter! Jeg er vist gået, tror jeg. Er det rart, det her? Nej. Ej, okay. Enten gør du det, eller også så lækker. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det. Så læk. Du er da bare sygt længe, det der. Er det ikke ubehageligt? Er det ikke ubehageligt? Du stod bare sådan der og med os. For hvis jeg vender mig rundt for hurtigt, så kommer den. Ja, det er mega ubehageligt. Åh, den var god!